Vil du lige forklare, hvad der sker? Jamen, det, der sker, det er, at hvis du prøver at filme lidt bagud, det er loading dock. Og med den produktion, vi så har valgt at have med i dag, kan vi faktisk ikke komme ind. Så vi har været nødt til at arrangere til at fjerne alle publikummerne, så vores lastbil kan komme ind foran. Så vi læser simpelthen på forfra. Nu kan man bemærke en scene, at der er ved at pille nogle af de der wire ned. Ja, men de bare pynt, eller holder de noget? Ja, det er for at holde taget simpelthen. Så det er meget betryggende. Han lige bryggen til at holde taget? Ja. Det er skide godt. Når man sidder og holder den i hånden, det er jo meget godt. Ja.